de kommende generationer, de passer sgu heller ikke ind i de normative krav. De gider heller ikke. Så hvis ikke vi formår at lykkes med at bløde op omkring, hvordan rekrutterer vi andre typer, end dem vi tidligere har gjort, så bliver det rigtig svært at rekruttere arbejdskraft i fremtiden. I denne måneds afsnit af Kandidaten skal det handle om den gruppe mennesker, eller kandidater i den kontekst, som har mistet tilknytning til arbejdsmarkedet på grund af en funktionsnedsættelse, og derfor modtager en form for offentlig forsørgelse. Og i lyset af den her podcast, så kigger vi selvfølgelig på det i rekrutterings- og arbejdsmarkedsperspektiv. For når vi netop kigger ind i en rekordlav ledighed og større krav til social ansvar for arbejdsgivere, så ved jeg, at dagens gæst i dag har nogle helt konkrete idéer og holdninger til det enorme uudnyttede potentiale, der ligger i at se nærmere på den her gruppe mennesker. Det sætter krav til at tænke anderledes og gøre op med nogle måske antagelser, og præcis det skal vi tale om i dag. Til det har jeg i dag inviteret Troels van Dijk med ind som dagens gæst, der de seneste 4 år har arbejdet med beskæftigelsesområdet og borgere med andre udfordringer end ledighed. Troels, velkommen til. Tak. Hvorfor er det, at du er så optaget af det her, lige præcis det her emne, og hvorfor er det vigtigt? Ja, og som du selv siger, jeg har arbejdet med det i rigtig mange år, 14 år faktisk, har jeg arbejdet på beskæftigelsesområdet. Og primært med den målgruppe, som er udfordret ud over ledighed. Jeg skal nok komme ind på, hvad det betyder. Yes. Grunden til, at jeg brænder for det er, at jeg kan sige, hvis jeg skal hive det helt op på det høje metaplan og samfundsplan og alt muligt andet, så er jeg meget optaget af, at mennesker kan få lov at være del af meningsfulde fællesskaber. Og det er sådan, at i Danmark, det er en velfærdsstat, vi har fået bygget op, der er det største og mest inkluderende fællesskab, vi har, det er faktisk arbejdsmarkedet. Langt de fleste har en rolle på arbejdsmarkedet. Eller også så skal de snart have det, fordi de var unge, eller også har de haft det, fordi de er gået på pension. Men alle har en eller anden form for reference ind dertil. Og det jeg jo har set igennem rigtig mange år arbejde med det her, grund til at blive ved med at arbejde med det, og synes det er spændende, det er, hvad det betyder, når man ikke er en del af det fællesskab. Og det har enormt store konsekvenser for den enkelte, men den enkelte er jo aldrig alene, de er jo altså koblet ind i andre fællesskaber, familier og så videre. Og det vil sige, hvis jeg kan gøre noget, og mine kollegaer kan gøre noget, der giver en positiv impact, en positiv effekt ind for de her mennesker her, som på den ene eller anden måde står uden for det fællesskab, så har det så stor en impact, at det kan skabe ringe i vandet langt ud i flere led. Og det er jo både en mulighed og et stort ansvar, som vi tager på os og starter med beskæftigelse, men det er også der, både for mig selv og for rigtig mange af mine kollegaer, at motivationen for at blive ved med at arbejde med det ligger. Tusind tak for den introduktion, og kan man sige, i lyset af det her emne, hvor ligger din store interesse så henne i forhold til det? Eller sådan, hvad er din årsag til, at du synes, det er vigtigt at tale om? Ja, og kan man sige, lige nu har vi jo rekordlav ledighed, og der er dem, der godt kan træde ind på arbejdsmarkedet selv, de har mere eller mindre gjort det alle sammen. Eller også er de lige ved at gøre det. Og det ser ud til at fortsætte, og hver gang Start kommer med en ny måling, så siger det, at ledigheden er uændret eller faldet lidt endnu. Så derfor kan det så undre mig, at der stadig findes en gruppe, hvor vi også har set et fald i antallet, men ikke på samme måde bliver ved med at stå uden for arbejdsmarkedet, når der er, og det kan vi komme ind på senere, så stor velvilje hos, i hvert fald på papiret og parolerne og alle strategierne, man kan læse ude på arbejdsmarkedet, for man gerne vil rumme de her mennesker her. Du sagde det så fint, S'et i ESG, ikke? Og derfor kan det undre mig, at de ikke kommer ind. Og det er fordi, jeg har nogle oplevelser af, at kandidaterne, som vi kalder dem i den her kontekst, de vil rigtig gerne. De kan ikke byde ind på inden for de der normale normative rammer. Og virksomhederne vil rigtig gerne, og jobcentrene vil sindssygt gerne hjælpe. Så hvorfor er det, at det ikke lykkes oftere, end det faktisk gør? Det er sådan noget, jeg er meget optaget af. Og det er jo et komplekst problem, og derfor er løsningen heller ikke lige til. Nej. Det er lidt mere lige til, når vi snakker almindelige ledige. Altså folk som du og jeg, der ikke har nævneværdige problemer i forhold til at indgå på en arbejdsplads. Og hvis vi mister vores arbejde, så er vores største problem sådan set det, at vi mangler et. Og det er meget mere enten eller, sort-hvidt. Og de her mennesker, vi snakker om i dag, de vil også gerne have et arbejde og kunne forsørge sig selv. De har bare også nogle problemer, der skal tages hånd om. Og det kan risikere at marginalisere dem. Det kan jeg ved, at vi vil komme ind på. Men det betyder jo ikke, at de er
hverken uden muligheder eller uden kompetencer, som også bliver efterspurgt ude på arbejdsmarkedet i dag. Fordi selvom ledigheden er lav, så er efterspørgselen på arbejdskraft jo endnu større. Lige præcis. Så derfor er det også et højaktuelt emne for mig, jeg interesserer mig for at sige, men ligger der ikke noget her? Altså der må ligge noget guld gemt over hjørnet her, som bliver overset. Og nu har jeg både hørt og set de 2 andre afsnit, både når Morten var herinde og Jasmina. Super, super spændende og relevant. Og det jo Morten siger så fint, det er, at det også er et arbejdsmarked, hvor kandidaterne begynder også at udvikle sig til, altså de passer heller ikke, de kommende generationer, de passer sgu heller ikke ind i de normative krav. De gider heller ikke. Så hvis ikke vi formår at lykkes med at bløde op omkring, hvordan rekrutterer vi andre typer, end dem vi tidligere har gjort, så bliver det rigtig svært at rekruttere arbejdskraft i fremtiden. Og der ligger bare her en hel gruppe af mennesker, som afhængig af, hvordan vi skærer den af, er alt mellem 50 og 250.000 mennesker lige nu, hvor også kan rummes, hvis man gør noget lidt anderledes, end hvad man har gjort før. Så man kan sige, der er i hvert fald en oplagt øvebane for virksomheder, der gerne vil kunne rumme andre typer, end dem de historisk har gjort, lige nu og her. De behøver ikke at vente på, at generationerne, sætterne, eller hvad fanden de hedder, de kommer, fordi der er allerede tæt på 250.000, afhængig af, hvordan vi skærer den af, som lige nu er klar til at blive rummet i de her virksomheder, som gerne vil det. Så hvis vi skal prøve at sætte, kan man sige, dagens emnes rammer helt klart op. Jeg ved, inden vi begyndte at optage den her podcast, der har vi talt rigtig meget omkring, hvordan skal vi omtale det her emne, hvordan skal vi omtale de her mennesker, hvordan skal vi omtale gruppen, og hvad vi egentlig jo også sådan helt meta kom frem til, jamen det er en lille bitte smule betændt emne, som jo faktisk også er noget af det, der er med til at bidrage til en af udfordringerne. Men hvis du skal prøve at sætte sådan klare rammer op for, jamen hvad er det så, hvem er de her borgere, som vi taler om, og hvor stor er den her gruppe rent faktisk? Ja, det kan jeg godt. Altså, når jeg sagde før, sagde jeg 250.000. Det vil sige, hvis jeg tager de grupper ind på jobindsats, og så afskærmer, og så skærer af, og så siger, hvem er det? Jeg har ikke taget de store tal har jeg ikke taget dem, der er ledige med nu her, og så videre. Men i det er der også rummet dem, der er på sygedagpenge og jobafklaring. Og det vil sige, folk, som enten er sygemeldt fra et arbejde, eller lige er blevet opsagt derfra. Men de udgør sådan cirka 150.000, hvis vi skærer dem frem. Så er der stadigvæk 100.000 i alt på kontanthjælp og ledighedsydelse, uddannelseshjælp og overførsel. Altså, det der var integrationsområdet, det hedder en hel masse til integrationsområdet, men samlet set, som cirka 100.000 mennesker. Kontanthjælp alene er i dag seneste måling fra juni 45.000 mennesker på landsplan. Jeg kan sige, når jeg siger, at den er faldet, så er den faldet, den er historisk lav og alt muligt andet, men den er kun faldet fra et niveau på 50.000 til 45. Altså, så det er ikke mange fra den målgruppe, der er suget med af den her højkonjunktur og efterspørgslen på arbejdsmarkedet. Altså, så de er ikke kommet ud endnu. Og det, du er inde på, det er at sige, hvordan taler vi om de her mennesker? Fordi man hører sådan, jeg har også været med i en debat, hvor jeg også havde lidt svært med, den hed rekruttere fra kanten af arbejdsmarkedet. Eller vi siger, de udfordrede ressourcer, eller sådan. Altså lige meget, hvordan vi vender og coiner de eksisterende begreber, der er, den fortælling, der er om de her mennesker her, det er, at de kan ingenting. Ja. Eller det er ikke det fortælling, men det ender med at blive, fordi at alle begreberne er på en eller anden måde patroniserende og taler ned til gruppen. Og det er noget, jeg har oplevet i de her mange år, jeg har arbejdet med det, er, at det bliver altså også en selvforstærkende profeti, eller en selvopfyldende profeti, og det bliver selvforstærkende effekt for de her mennesker her, men også det system, der skal hjælpe dem. Og der er ingen af mine kollegaer i jobcentrene, der ikke vil de her mennesker det allerbedste. Men vi er jo også et system, hvor vi også taler om de her mennesker her, og hvordan vi gør det, og er underlagt den politiske diskurs og retninger og alt muligt andet. Så hvis ikke vi også nu begynder at lave en anden fortælling om det her, og det er en af mine ambitioner med at deltage i sådan noget som det her, jamen kan vi ikke tale om de her mennesker her som en uudnyttet ressource? Fordi det er det. Ja, det er lige så... Det er ligesom, når for nogle år tilbage, så snakkede vi omkring det grå guld. Altså, så kaldte man alle de ældre medarbejdere. I må lave et afsnit om aldersfascisme eller et eller andet på arbejdsmarkedet på et senere tidspunkt. Men det er lidt det samme, hvor man taler om dem, som om, at det er sådan nogle... så skulle ældre medborgere lige pludselig være fuldstændig hjælpeløse. Og så kan de ingenting, fordi de er rundet 50. På samme måde, så kan du være helt almindelig fra gaden. Du har glemt at tegne en arbejdsløshedsforsikring. Det vil sige, at da du blev ledig, så kom du ikke i en A-kasse, du kom på kontanthjælp. Men det sociale stempel, du får, lige så snart du modtager kontanthjælp, så er du kontanthjælpsmodtager. Og der bor bare så mange
idiosynkrasier, altså alle mulige antagelser og klistermærker puttet på det at være kontanthjælpsmodtager, eksempelvis. Er der noget, du har oplevet sådan helt konkret? Altså nogle af de her, kan man sige sådan lidt betændte antagelser, der måske har været ud fra? Jamen, hvis jeg må være en lille smule indadskuende i systemet, som nu er jeg jo jobcenterrepræsentant i det her, ikke? Vi er meget optaget af, at jeg er optaget som leder, og det ved også mine lederkollegaer er, at vi simpelthen, det starter med, hvad for en fortælling vi selv har, når vi skal hjælpe dem. Fordi hvis vi går rundt og taler til os selv inden for systemet omkring, jamen det er også de der kontanthjælpsmodtagere der, de kan ikke noget. Så er det jo vildt nok, når jeg siger, at der er 45.000 individer på landsplan, der modtager kontanthjælp i juni måned. Og så skulle de alle sammen være ens. Og det eneste, jeg ved om de her 45.000 mennesker, det er, at de modtager den her ydelse her. Yes. Og der er bare, jeg har ikke mødt et menneske endnu, hvis jeg udfordrer dem på den der antagelse, eller når vi begynder at gøre det, den der generalisering, som selv ville værge sig imod at blive puttet i en kasse på den måde. Altså hvis jeg tager det med en gruppe socialrådgivere for eksempel, så siger man, vil du stå på mål for, hvis man siger, at alle socialrådgivere er sådan her? Ja. Det passer jo ikke. Altså, og det vil folk sige, nej, det vil jeg så ikke finde mig i, fordi sådan er jeg jo ikke. Altså lige så snart der er noget, der ikke passer. Så hvis vi så lige pludselig siger til os selv, når kontanthjælpsmodtagere kan for eksempel ikke tage imod digitale tilbud. De kan ikke finde ud af det. Er du sikker på, dig der siger det, har du talt med de her 45.000 mennesker i hele Danmark på kontanthjælp, og er helt sikker på, at ingen af dem kan finde ud af at bruge MitID og logge ind, eller bruge en telefon eller noget? Fordi det er jo ikke rigtigt. Så hvorfor er det, de her fortællinger, de opstår? Og der er rigtig mange, det er derfor, jeg siger, det bliver komplekst, der er jo rigtig mange psykologiske faktorer på spil, også her, også gruppepsykologiske. Og der er også noget, det der optager mig, det er, jeg vil gerne have, at vi har en nuanceret dialog om den. At vi ikke forfalder til de her generaliseringer. Fordi det gør det fladpandet. Men fordi vi har et samfund, tror jeg i det hele taget, hvor tempoet bare er skruet lidt op, ikke? Så er det meget nemmere at forholde sig til sådan en kompleks problemstilling om målgruppe, hvis man forfladiger det lidt, gør det simplere. Og det sker både i forhold til kontanthjælpsmodtagere og alt muligt andet. Men problemet er lidt, jeg forstår godt den menneskelige mekanisme, men det, der så sker, det er, at lige pludselig så begynder vi også at skabe en distance, fordi det bliver ikke individer, så bliver det en gruppe. Og der er det bare meget nemmere. Altså det der i det rum mellem systemet og så individer, som bliver til en gruppe, så er der bare rum for forrådelse, for eksempel. I værste fald, og misforståelser i bedste fald. Og det er det, jeg er optaget af. Fordi nu er det her jo også til arbejdsgivere, og hvis de skal rekruttere de her mennesker her, så skal jeg som jobcentermand jo være opmærksom på, at når jeg så går ud og møder de her virksomheder, som er i gang og gerne vil eksekvere S'et i deres ESG, så skal jeg jo heller ikke gå ud med sådan en, vi har en hel gruppe, vi har jo 500 kontanthjælpsmodtagere, og de er sådan og sådan. Yes. Det skal jeg jo ikke. Jeg skal kende mine kandidater, og hvad er det, de kan bidrage med. Og så skal jeg jo være nysgerrig på virksomheden, og de skal også være skarpe på at sige, vi har nogle opgaver, vi gerne vil have løst. De skal helst ikke komme med den der sådan lidt altruistiske, sådan filantropi-agtige ting, og sige sådan, men vi vil helt vildt gerne tage en kontanthjælpsmodtager. Ja. Fordi så er der hak i S'et, ikke? Så er man sat op til at fejle allerede, ikke? Jo, men hvorfor vil de det? Det skal vi jo være nysgerrige på. Og hvis jeg skal prikke en lille smule til mine kollegaer i jobcenter, så skal vi der i hvert fald være varsomme omkring at sige, hvad er det, vi er sat i verden for? At det at bare bringe vores sagstammer ned, og så hopper vi på den limpind, lige snart der kommer nogen, der siger, vi vil gerne arbejde med S'et, så vi er klar til at tage et par borgere. Og så sender jeg bare nogle borgere afsted. Eller jeg er nysgerrig på at sige, okay, det her det er faktisk rekrutteringsanmodning. Hvad er det for en opgave, du skal have løst i virksomhed? Og er du indstillet på, at det kan godt være, at du skal have løst den af 3 individer, en samlet opgaveportefølje, løst af 3 forskellige mennesker, fordi de kan byde ind med 5 timer hver, og der er 15 timer om ugen. Bare for at tage et eksempel. Og det er den form for fleksibilitet og villighed ude ved virksomhederne, som er nødvendig fra deres perspektiv. Og også den form for altså ordentlighed, hvis jeg skal være helt grov over for mig selv og mit system, det kalder på hos os. At vi ikke forfalder til at sige, at jeg har en kortsigtet mulighed for at tilfredsstille en eller anden form for KPI og få min sagsstamme bragt ned, men mere sådan at sige, jeg skal skabe det rigtige match. Altså vi skal matche. Og
det er der rigtig, rigtig mange jobcenter, der arbejder med, inklusiv med det arbejde, inklusiv Slagelse, hvor jeg arbejder. Så det er ikke, fordi det ikke sker. Jeg prøver bare at highlighte, kan man sige, de faldgrupper, der også er, sådan rent psykologisk, ikke? Så hvis vi også egentlig skal prøve at jamen, i virkeligheden ikke at falde i den grøft af at kalde det en bestemt gruppe, eller sådan, kan man komme med et par eksempler på, jamen, de her mennesker, hvilket vej er det, de har fået til at komme ind i altså de her grupper? Sådan, hvem er det, vi taler om? Altså, hvis vi skal sætte personer her på i virkeligheden. Ja, hvordan fanden havner man på kontanthjælp? Præcis. Altså, jamen, sådan helt grundlæggende, sådan strukturelt, så det eneste, du kan sige om en, der er på kontanthjælp med sikkerhed, det er, at de har ikke noget arbejde, og de har derfor ikke nogen indtægt, så de skal have en offentlig forsørgelse, og de har været enten så uheldige, eller ukloge, eller hvordan man nu skal, altså, de har i hvert fald ikke tegnet sig en A-kasseforsikring. Det vores A-kasse er jo en arbejdsløshedsforsikring, som vi fleste af os har, og det kan være forskellige årsager til, at du ikke har fået gjort, og så klapper fælden bare, hvis du bliver ledig, så er det for sent. Så har du ikke meldt dig ind i A-kassen. Det er jo også et lukket gruppe, hvor det siger, at altså, du skal forsikre dig, inden du kan hæve forsikringspræmien. Ikke? Det på samme måde kan jeg jo heller ikke få indbrud, og så tage en indbrudsforsikring bagefter. Det dækker i hvert fald ikke det indbrud, vel? Så det er det, vi ved om folk, der er på kontanthjælp. At vi så, kan man sige, det vi så også ved, det er, jamen, det er en meget divers gruppe. Der er cirka lige mange mænd og kvinder. Hvis vi kigger på den del af kontanthjælpsområdet, hvor de har udfordringer ud over bare at lede, og det er der mange af dem, der har. Fordi man skelner lidt imellem det, der er jobklar, aktivitetsparat og så videre. Ikke? Men sådan helt grundlæggende, så er det de seneste undersøgelser, jeg har kunne finde på det, det er, at det er overvejende sammensatte problemstillinger, typisk mellem noget psykisk og noget socialt. Der er også folk med bevægeapparatsproblematikker, altså at de har ondt i ryggen eller et eller andet. Men det er sjældent, at det udgør en lille gruppe af dem, så det er ikke det, der er problemet. Det er, fordi man har stress, angst, depression eller en eller anden form for personlighedsstrukturudfordring. Og så enten er det kommet til efterfølgende, altså en social problematik også, det giver det, fordi man jo netop er blevet marginaliseret. Man er det ikke, man er blevet det. Og så kommer der sådan en social problemstilling til. Og så bliver vi som system nemlig udfordret på at sige, hvor er hønen og ægget her? Og det er der kompleksiteten opstår. Hvor jeg som beskæftigelsesmand siger, jamen, der er helt sikkert masser af sociale udfordringer og andet. Der er bare ikke særlig mange af de udfordringer, der bliver værre af, at de får et arbejde. Og vi kan endda være så heldige, at de problemer, de har, de tilstødende problemer, de har, de faktisk bliver bedre af, at de også kommer i arbejde for en indtægt. Men det er sådan en paradigmediskussion inden for systemet selv. Og jeg tilhører i hvert fald den, der siger, at det er arbejde først. Og det viser al evidens også for det. Jeg siger ikke, at alle så bare kan komme i arbejde. Jeg siger, at vi skal støtte dem i det, at det må være målet, og det er det, vi taler om. Og der er masser af eksempler og projekter, og Star har kørt med det, og man siger også place and train og job first og alle de her ting. Og det giver sindssygt god mening. Man kan nemlig godt skabe en fortælling og en forståelse af, at man skal have arbejde med de andre problemer først. Altså, man kan godt skabe noget, der giver, i hvert fald logisk giver mening. Og sige, hvis vi nu fjerner alle stenene på vejen, så kan man gå på vejen. Men det er ikke det, som jeg har erfaring med, eller som det, jeg har kunne læse undersøgelser og evidens for, virker. Det, der virker, det er så at sige, at du skal hen over så må du sgu igennem eller over stenene, og jeg skal nok hjælpe dig. Så får du en hestesko, eller hvordan vi nu gør. Men du skal forbi problemerne. Vi kan ikke fjerne dem først. Du skal igennem dem. Og så skal du måske endda lære at sameksistere med at have dine problemer og dit arbejde. Ikke? Og det lyder sindssygt nemt, når jeg sidder i en podcast og snakker om det. Det er det bare overhovedet ikke. Det er en del af nøglen til at få de her mennesker ud. Og det er der, hvor jeg synes, det har relevans, at vi taler om det i dag. Fordi det netop er noget, virksomhederne er afgørende for at vi lykkes med. Og så er der selvfølgelig kandidaterne. Men vi som jobcenter har jo også en rolle i at bridge det der gap. Og der er også masser af konkrete ting, man kan få hjælp til hos et jobcenter, hvis man er interesseret i at få de her mennesker ud. Altså, der er jo alle de handicapkommenterende ordninger og så videre. Dem tror jeg ikke, vi har tid til at snakke om i dag, men man kan bare google det, og så og shout-out til Kabi, som har rigtig meget omkring det, hvis man vil let fordøjeligt materiale omkring, hvad handicapkommenterende ordninger er.
så kan man spørge dem. Ja, fordi jeg får lyst til at spørge, hvad er det, der er af muligheder i at ikke muligheder for at få støtte til ansatte, men hvad er det rent faktisk, der er muligheder for at kigge på den her gruppe af mennesker? Altså, hvad er det, der er muligheder for rent faktisk ansatte her? Hvordan fanden gør man? Og hvorfor er det et problem, at vi ikke gør det? Ja. Der kan jo være både nogle samfundsmæssige ting, og nu nævnte du lidt det her med på individniveau, at det rent faktisk kan måske understøtte eller hjælpe med at komme videre, hvis man prøver at lave at sameksistere med det. Men ja, hvis du skulle prøve at komme med nogle konkrete ting her. Man kan sige, jeg kan godt forstå en virksomhed, som siger, nu vil vi fandme sætte strøm til det der S, og vi vil mere, end vi bare, lige nu er det Pride, ikke? Altså, vi vil mere end bare have et regnbueflag ude på flagstangen, ikke? Vi vil faktisk gerne tage noget konkret socialt ansvar. Men hvordan gør vi det? Og så siger jeg, jamen, hvor skal vi henvende os egentlig, hvis vi gerne vil ansætte en af de her mennesker her, og hvor er de henne? Og kan man sige, det jeg synes, det kalder på i fremtiden, det er i endnu højere grad, at vi får udstillet de her kandidater som egentlige kandidater. Fordi historisk set, så er det sådan, og så kan man henvende sig til et jobcenter. Typisk henvender man sig til kommunernes rekrutteringsservice, at alle jobcenter har et eller andet, hvor virksomhederne kan få hjælp til at få ansat noget. Og de kigger først i A-dagpenge og jobparate og sådan noget, og så kan det være, at de kigger ned i at sige, har vi nogen over på ledighedsydelse eller på kontanthjælp måske, som det kunne være. Men det har sådan en indbygget metodik, at man tager de bedste kandidater. Man kan ikke se på den podcast, men hvis man kigger med, så kan man se, at jeg bruger citationstegn, ikke? De bedste kandidater. Men det er jo fordi, man siger, men hvor mange af de kompetencebehov, som opgaven virksomheden vil have løst, kalder på, kan løses af en person. Men hvis nu bryder det op i opgaver, og så kobler det med, hvor man har kompetencerne, så kan man komme meget længere. Så hvis virksomhederne vil det her, så skal de henvende sig, det var jeg også inde på før, med opgaver, de gerne vil have løst, og de vil gerne have mennesker til at løse dem. Og den næste super vigtige pointe fra min side, som jeg har lovet mig selv at få sagt i dag, det er, at når så de gør det, når nu de får de her mennesker ud her, henvender sig til jobcenter, så siger de, men kan vi få vi vil gerne tage noget ansvar, socialt ansvar, ansætte nogen, som har det lidt sværere end dem på dagpenge. Så vil et typisk jobcentersvar være, det er fint, vil du have dem i praktik først? Og de sidste 10 år har vi opbygget en kultur imellem jobcenter og virksomheder, hvor det her med at være i praktik, det er meget udbredt, det er almindeligt brugt, og der kører også en fortælling, især politisk, omkring at sige, at virkeligheden virker, og der er evidens for, at virksomhedspraktikker virker, og det er, jeg har sågar hørt nogen sige, det er det eneste, der er evidens for. Det er en fortælling med nogle nuancer på, altså det er ikke forkert, ikke? Men man kan bare ikke udlægge det som den endegyldige sandhed, fordi grunden til, at der er evidens for, at praktik virker, det er, fordi der er lavet rigtig meget forskning i virksomhedspraktikker, og derfor er der skabt evidens. Man skal bare lige huske, at det er jo ikke det samme som, at andet ikke virker. Men nyeste knopskydning, og det her, hvor det giver mening for mig, på det her indsatsarbejde, og pointen til virksomheden, det er, når I vil det her, hvis I for alvor vil S'et og tage socialt ansvar, hvor det også koster jer noget, fordi ansvar kræver, at det koster dig noget, det er, når I så får de her kandidater ud, det er okay, I starter med en praktik, men ret kort efter, så skal der begynde at følge nogle lønnede timer med for det arbejde, de udfører. Fordi det betyder alt for kandidaten, at de bliver taget alvorligt. Hvis du insisterer på som virksomhed og siger, at jeg vil egentlig gerne tage socialt ansvar, så jeg er klar til at tage noget praktik og få noget ulønnet arbejde ud. Men jeg er ikke så socialt ansvarlig, at jeg faktisk også gider betale for udført arbejde. Det synes jeg skulle bare er lidt svagt, for at være helt ærlig. Og jeg forstår godt mekanismerne, der har skabt kulturen for det. Jeg vil bare harcelere lidt imod at sige, at så får vi ansvar uden effekt, og er det så at tage ansvar? Altså. Men kan man ikke sige, at det har været nødvendigt? En ting er, at der har lavet noget evidens på det, men en anden ting er, at har det været nødvendigt at sætte hele den her virksomhedskultur op for rent faktisk prøve at sætte noget skub i det? Jo. Ligesom man kan sammenligne med, måske man sætter kvoter ind på nogle forskellige indsatser, eller kunne man sætte det som perspektiv, og det har været en vej ind til det, fordi bliver der overhovedet gjort noget, hvis det ikke er en mulighed? Det er et fedt take og en positiv fortolkning. På, og jeg er måske også blevet bare lidt en gammel og bitter beskæftigelsesmand. Så det er fedt, at du ser det på den måde. Det kan du faktisk godt have ret i. Altså, at vi har en kultur for virksomhedspraktik, er jo nok grundlaget for, at vi nu kan lave den her
videreudvikling. Ja. Men næste udviklingstrin er så bare næste udviklingszone. At man så rent faktisk sætter noget lønnede timer på. Fordi det har effekt. Meget mere, end vi havde regnet med. Men det vi kan se, det er, når du får løn for udført arbejde. Hvis du er en af de her mennesker her, en af de her kandidater, vi snakker om, og du lige begynder at få løn for det, du arbejder, der kan det være den første lønseddel, du har fået i 10 år. Det betyder sindssygt meget for, at jeg lige pludselig er en normal del af fællesskabet. Og det er jo det, jeg startede med at være optaget af. Fordi hvis du bare er i praktik, i gåseøjne bare er praktik og leverer arbejdskraft, men du får ikke løn for det, du får stadig din kontanthjælp for det, så er virksomheden sådan, det er mere sådan, når man så gør det for at opfylde et eller andet form for tjek på ESG-strategien, ikke? Men det er omtrent lige så virkningsfuldt for en ESG-strategi, som at vi genbruger kopperne 2 gange for at tilfredsstille E'et i vores ESG, ikke? Men du har faktisk en rigtig fed parallel i forhold til det her med kvoter. Det kan sgu godt være det, der skal til. Og det er nok også derfor, vi er der, hvor vi er. Så der... Men det er jo, som du selv siger, der er noget nuance i det i hvert fald, i forhold til, at jamen, kan man risikere psykisk at værdsætte noget mindre, fordi det er gratis, hvis man kan sige det sådan, og igen tilbage til hele den her berøringsangst, og måske lidt forskruet diskurs, der er om, at man ser det som kontanthjælpsmodtager, og ikke kun der rent faktisk kan varetage 10 timers virkelig værdifuldt arbejde inden for det her, ikke? Så derfor så er det nødvendigt på den lange bane, at der bliver sat nogle timer på i hvert fald, nogle lønnede timer på. Ja, og det minder mig faktisk om, jeg var på folkemøde i år, og var med i en debat, hvor der var en mega sej kvinde, som rakte hånden op og sagde, prøv at høre, jeg gider ikke blive omtalt mere, som hun var og havde et flexjob som flexjobber, og jeg gad jeg ikke blive omtalt som lyrer, for jeg til dig, hvis du kan genkende det, så er jeg ked af, hvis jeg husker dit navn forkert. Jeg tror, du hedder Laura eller sådan noget. Nu siger vi, hun hedder Laura. Yes. Jeg hedder Laura, og jeg er ansat på ikke så mange timer, men til gengæld er jeg revisoruddannet, tror jeg var. Yes. Altså, hun siger, jeg vil ses og anerkendes for mit skillset, for det, jeg faktisk kan bidrage med. Og det vil jeg egentlig, hvis jeg skal bruge det, grund til at fortælle den historie, det er, at det vidste jeg jo egentlig godt. Altså, tror jeg godt, jeg vidste det som systemmand. Men det har virkelig fået skærpet mit fokus på at sige, men vi er nødt til at kigge på de her kandidater, de her mennesker, vi taler om i dag, som nogen, der faktisk har rigtig meget at tilbyde. Sindssygt meget. Og de har alle sammen evner og kundskaber eller indsigter eller sådan noget, vi står og mangler. Okay? Og jeg vil tro, og det oplever jeg også nu, at alle organisationer, hvis de tager chancen og tager nogle af de her mennesker ind, så vil det også være udviklende for organisationen og dens kultur. Ja. Okay? Fordi nu hvor vi har været inde på antagelser, og hvad kan være forhindringerne? Hvis jeg tager det, jeg har hørt, når jeg har været med i forskellige virksomhedssammenhænge og talt med virksomheder, som gerne siger, at vi vil gerne det her, men vi er usikre. Så en af de ting, som går igen, som man er usikker på, det er, men vi ved ikke, om vi kan rumme folk, der har de her udfordringer. Og det kan jeg for så vidt godt forstå, den der, siger, men vi aner ikke, hvad det er for noget, og så får jeg berøringsangst. Det er fuldstændig menneskeligt. Og samtidig med måske en virksomhed og en virksomhedsleder eller ejer, som siger, at jeg har også en drift, der skal køre. Og så begynder vi at være inde, hvor vi selv siger, men de her ting, man er bange for, det er blandt andet det, der har skabt den, siger, så vil jeg gerne have mit praktik gratis, fordi så koster det mindst ikke noget. Det er sådan, vi har lukket det der gap før. Men jeg tror mere på den kurs, hvor vi siger, hvis vi nu begynder at tale om kandidaternes skills, altså hvad er det, de kan bidrage med? Og her mener jeg jo ikke kun de hårde kompetencer, altså hard skills, som det også kalder det, ikke? Men også de bløde soft skills. Og bare det, at de overhovedet dukker op i en virksomhed, kan være skubbende til en kultur og skabe mere rummelighed og et eller andet. Det kender vi jo sådan set godt, at vi kan have masser af fordomme, antagelser om andre mennesker og andre mennesketyper, indtil vi sidder over for nogle af dem. Ja. Okay? Så hvis vi lukker dem ind i vores virksomhed, så er vi der. Og jeg vil anbefale virksomheder at gå ud og ansætte nogen, som er ud, altså ikke er inden for den helt normative, faste forståelse af folk, der kan komme og arbejde 37 timer, 10 stille og gå hjem. Fordi hvad med alle de andre? Og hvis du er en virksomhed af en vis størrelse, og du er dygtig nok til at drive virksomhed, så på et eller andet tidspunkt, så vil en af de eksisterende medarbejdere få nogle af de her problemer, som de her kandidater, de har. Og hvis ikke du allerede der har en kultur for at kunne rumme dem, hvad vil du så gøre? Så er det der, du skal lære det. Men så har du altså også hånden på kogepladen, ikke?
Fordi det vil jo sætte dig som virksomhedsejer i den situation, at enten så lærer du meget hurtigt at rumme de her mennesker her, og det er svært, eller også er du nødt til at opsige dem. Og det er altså ikke særlig godt for kulturen. Det er nok heller ikke så godt for, det håber jeg i hvert fald ikke, er særlig godt for nattesøvn hos den virksomhedsleder, som sender med at måtte fyre nogen, bare fordi de har fået en blodprop, eller hvad det nu kunne være. For jeg har hørt masser af virksomheder, der siger, jamen jeg vil gøre hvad som helst for at beholde de her mennesker her. Men de har ikke været ude at ansætte nogen, som har de problemer i forvejen. Yeah. Så hvorfor er det, at det kun er legitimt at få problemerne undervejs? Altså du er gået ind ad døren med at kunne levere 37 timer, og så får du problemet, og så er det okay. Men jeg er ikke villig til som virksomhed at ansætte en, der har problemerne, som de bare har fået et andet sted. Fordi argumentet er, men jeg ved ikke, om vi kan imødekomme de her ting her. Og der vil jeg bare sige, hvis du har lyst, hvis motivationen er der, hvis strategien er skrevet, og der står i dit S, at du skal også tage folk fra andre rekrutteringskanaler, end bare de normale CV-banker osv., så gør det. Altså tag fat i dit lokale jobcenter, bed om at komme ud. Start med, lav en indfasningsplan med praktik, hvor der er skrevet ned, at efter et givet antal tid, så får du også lønnet timer for det. Fair nok, at vi lige tager et par uger uden at betale løn, men have en konkret plan for, hvad skal der til for at opnå dem. Det er ikke særlig meget anderledes, end du laver udviklingsplaner for dine eksisterende medarbejdere. Så som det jo er med meget berøringsangst, det er for nu, bare just do it. Altså, gør det nu bare, fordi muligheden er der, ikke? Men i hvert fald lad være, fordi så er du helt... Altså, du går glip af rigtig meget berigelse til din kultur, end hvis du får lov at lukke dem ind, ikke? Så der er nogle helt konkrete, kan man sige, fordele i det. En ting er jo klart, at der er noget arbejdskraft, som vi kan se nu, der mangler. Det sætter nogle krav til, at vi, som jeg hørte dig sige, skal tænke anderledes. Vi skal ikke tænke på en funktion, der hedder 37 timer. Vi skal prøve at dele den op i, der er nogle opgaver, som vi potentielt set kunne få løst af 3 forskellige personer, dele op i 10 timer, hvis det er det. Eller kan det rent faktisk? Kan Mirke også få mindre på den ene eller anden måde? Og så gør det også nogle fordele i en beriget virksomhedskultur. Ja. Og sender jo faktisk også et signal til eksisterende medarbejdere med, at jamen, hvis det går galt hos mig, så er det faktisk også noget, jeg kan rumme. Ja, lige præcis. Altså, Jasmina, tror jeg, fra sidste afsnit, hun vil jo sige, men hey, der ligger der en oplagt employer branding her. Jeg tror også, at Morten vil sige, men du bliver også fra første afsnit, jamen, her bliver jeg også klar til at rumme fremtidens kandidater, fordi rummelighed bliver simpelthen et krav for fem, der gerne vil arbejde. Så jeg skal samle til en one-liner, ikke? Så er du lige nu, har du brug for arbejdskraft. Og du har også en etableret ESG-strategi, du gerne vil markere dig på. Men her har du faktisk muligheden for at gøre flere ting på én gang. Du kan både få løst dit arbejdskraftbehov, samtidig med, at du lever op til S'et i din ESG-strategi. Altså, det er jo en win-win. Og når vi møder win-win i vores liv, så synes jeg, man skal slå til, fordi så mange er der heller ikke af dem. Vel? Altså, hvis du så samtidig endda ser det fra kandidatens side, så er det samme her. Jamen, der er et win-win. Og vi som jobcenter er forpligtet til at hjælpe med det her. Og det vil vi rigtig gerne. Altså, det vil jeg bare understrege. Jeg kender rigtig mange ude i Jobcenter Danmark, og jeg kender ikke en eneste, der ikke vil hjælpe med det her, hvis de fik chancen. Men det er, og det er jo også det, jeg har mødt andre steder, det er, at der er ikke nogen, der er uenige i det her. Yeah. Altså, det er jo ikke et kontroversielt emne, at her er der en gruppe mennesker, som vi skal have hjulpet ind i arbejdsmarkedsfællesskabet. Altså, det er så ukontroversielt, som noget kan være. Og derfor kan det undre mig netop, at det bliver ved med at være en udfordring. Altså, hvorfor er det så, vi ikke vil lykkes med det? Men det er, fordi at kompleksitetsgraden er meget høj, og samtidig med, at hastigheden i vores livsførelse er meget høj. Så det er jo noget med, at vi lige trækker vejret, insisterer på at blive i kompleksiteten lidt længere tid, end vi gør i andre tilfælde. Og så tror jeg faktisk godt på, at det kan lykkes, fordi viljen er der ude i systemet. Vi vil rigtig gerne hjælpe. Kandidaterne, de vil alle sammen gerne kunne forsørge sig selv. Også, altså, jeg ved rigtig meget, der skal være masser af case-tilfælde, hvor de siger, at jeg kender en, og de vil ikke, og kontanthjælpsmodtagere vil ikke, sådan og sådan noget, og sådan og sådan. Det er der nok. Masser af case-tilfælde. Men majoriteten, hvis du virkelig spørger dem, hvis du tager dig tid til at tale med dem omkring, sige, hvad vil du egentlig helst? Vil du være fri af offentlig forsørgelse i højst mulig grad og klare dig selv så vidt som muligt? Eller vil du fortsætte med at være afhængig af offentlig forsørgelse og blive ved med at komme til den samtale om det samme emne på jobcentret resten af dit liv? Jamen, så vil langt de fleste i hvert fald gerne forsørge sig selv. Det er slet ikke i tvivl om.
Jeg synes, det er en enormt god pointe, det her med, at der rent faktisk er en stor gruppe mennesker, der jo i hvert fald gerne vil, og det vil være som kæmpe stor vinding til dem, men at der er et fundamentalt komplekst problem på samfundsmæssig plan, som ligesom har gjort, at vi ikke har løst det endnu. Ja. Og til det, der kræver det jo som formentlig også en eller anden form for sådan mentalitetsændring hos virksomhederne. Fordi nu kan jeg tale fra min egen virksomhed, eller fra virksomhedsnetværk, at hvis vi så lad os sige, fokuserer på opgaverne, og fokuserer på, at vi har måske 10 timers arbejde, vi gerne vil have løst. Defaulten er nogle gange at tænke, jamen så må vi ansætte en deltidsansat studentermedhjælper, nærmere end en person, der rent faktisk er tilkendt og forsørgelse, som kan hjælpe os i 10 timer. Hvorfor tror du, at det her det er vores... Hvorfor bliver det gjort mere komplekst, end det er? Eller hvad, hvis jeg som virksomhed skulle ud og ansætte nu? Hvordan kunne jeg gå til det her? Altså, jeg synes jo, lige præcis jeres virksomhed har jo en platform og en mulighed for i virkeligheden måske at udstille kandidaterne. Og jeg er ikke sådan på en anden måde. Altså, så de kunne sagtens komme ind på jeres platform og så sige, men her er der en opgave, og her er der nogen, der har kompetencerne og kan timerne, og så kan vi koble dem sammen. Og så er det faktisk nemlig super lidt vigtigt, om de er studentermedhjælpere, altså, eller om de er 45 år på kontanthjælp i virkeligheden, ikke? Og jeg er ikke sådan mega tilhænger af, at vi skaber sådan et prekariat nu, hvor vi har, at vi laver, Uber og Volt-løsninger på alt. Det er ikke der, hvor jeg er. Det er slet ikke det, jeg snakker om. Jeg snakker om, at man bliver ansat på helt normale vilkår, men at man kan få det gjort af et voksen menneske, i stedet for netop en ung. Jeg tror, fordelen ved de unge, altså den med, hvorfor vi kigger den vej først, det er jo sådan noget med, men der ligger også nogle fortællinger om det er billigere, eller det er nemmere, eller de bliver aldrig syge, og alt muligt andet. Altså, prøv at høre her, det er kun antagelser. Der er intet af hold i virkeligheden i noget af alt det der. Altså, jeg er med på, at når man kommer op i alderen, og jeg nærmer mig selv, så skal man oftere til lægen på hospitalet, garanteret. Men det er jo ikke noget, altså, det er jo ikke arbejdshindrende problemer. Og unge mennesker kan også have udfordringer og alt muligt andet. Så det er bare sådan en kulturel fortælling, vi har skabt om. Vi var inde på det før. Alle sproglige begreber, der gælder de her kandidater, vi snakker om i dag, de er marginaliserende i sig selv. Altså, vi snakker på kanten af arbejdsmarkedet, udfordrede unge, kan vi også snakke om, eller udfordrede kontanthjælp. Så vi er jo med til i vores sprog at skubbe dem fra. Og det er sgu ikke for at puske glorie her, men jeg har ikke nu mødt nogen, der taler om den her målgruppe og kalder dem kandidater, før jeg sad her i dag, og vi snakker om dem på den måde. Og jeg mener, det er noget af det, der skal til. Fordi den herskende fortælling om unge i dag, hvorfor vi vælger studentermedhjælper først til 10 timer, det er fordi, det er nemt, og de har masser af energi og alt muligt andet. Det er jo også en grov antagelse at lægge ned over alle unge. Og sikkert er et pres at lægge på et ungt menneske, hvis nu, lad os nu sige, at de ikke er fuld af energi, eller peps, eller alt muligt andet. Så passer de jo ikke ind i den antagelse. Det er et stort pres. Og det tror jeg jo sådan set også, at det der pointen også fra jeres første afsnit med Morten og kandidatanalysen der, jamen de kommende generationer, de passer ikke ind i vores normative forståelser, fordi de per definition identificerer som værende uden for den definition. Altså, nu bliver det meget meta, ikke? Men kommende generationer gør jo en dyd af at være fuldstændig som de er, og de gider ikke at rette sig ind i alt muligt andet. Sådan tror jeg egentlig også, at vi andre har det, at vi er bare blevet tæmmet lidt mere igennem årene, de år, der har ligget før, ikke? Så jeg tror ikke, der er noget vundet ved. Altså, der er absolut ingen forskel på at få løst en opgave af en, der er 45, eller en, der er 15. Altså, eller 18, nu skal man lige passe på, ikke? Altså, et ungt menneske, eller et modent menneske, det er for så vidt ligegyldigt for opgaven jo. Og det er ikke nemmere at lede en ung, eller have dem ansat, end det er med en mere moden person. Fordi det er to individer. Så det er jo det, der jeg siger... Vi ender jo med at falde til nogle meget, meget simple generaliseringer, fordi det er nemt at forholde sig til. Det forstår jeg godt. Det går rigtig stærkt, og så svaret på det der dit spørgsmål, det blev det meget langt. Det kort svar må være at sige, hvorfor er det, så man ansætter en ung, for eksempel? Det er fordi, at i vores lynhurtige løsning af problemet, det er nemt. Fordi at jeg har ikke noget at basere det på. Jeg ved bare, fordi det er sådan, vi taler om arbejdskraft i dag, at det er nemt at ansætte en ung, og derfor gør vi det. Og det har man altid gjort. Kan der ligge noget i, kan man sige, årsagen til, at det kunne være en udfordring også i forhold til nogle af de, hvis man for eksempel letop skal leve op til nogle krav, eller der er jo nogle skånehensyn og alle sådan nogle ting. Og er det igen også bare
nej, man bliver bange for det, fordi det er ukendt situation, ikke? Ja. Jo, altså nu har jeg været leder i 13 år for rigtig, rigtig mange forskellige mennesker. Også i alle aldersgrupper og alt muligt andet. Der er jo ikke nogen af dem, der heller ikke har på et eller andet tidspunkt skal have en eller anden form for tilpasning af opgaver eller rammevilkår eller alt muligt andet. Altså det er helt normalt. Det bør det i hvert fald være. Altså så det er interessant, at der netop lever sådan en forståelse eller en fortælling om, at arbejdskraft enten er super velfungerende 37 timer, næsten drone robotagtigt, så er man enten så er man det, eller så er man per definition i stykker. Altså sådan en apparatfejls forståelse, ikke? Som siger, og fordi jeg skal ikke have nogen ind, der har problemer. Men det er jo så naivt at tro, at dine eksisterende medarbejdere ikke også har problemer, eller i hvert fald får det. Du kan endda selv risikere jo at få det. Og hvad vil du så gøre? Og jeg mener bare lidt, hvis du der er jo en grund til, at klichéer bliver til klichéer, så det er jo en kliché, det der med at sige, at du skal behandle andre, som du selv gerne vil behandles. Jeg håber på, at hvis jeg får problemer, at jeg så større end dem, jeg har haft, at jeg så bliver mødt med rummelighed af min leder og min chef. Det har jeg også en klar forventning om, fordi nu kender jeg jo min chef, ikke? Så det skal han nok gøre. Men hvis ikke jeg så går ud og lever efter det selv, og hvis mine sagsbehandlere ikke også behandler de borgere, de har til samtaler eller kandidater, med respekt og en forventning om, at det kan de godt, hvorfor skulle man så tro på dem og så videre derudaf? Altså, det er sådan, vi skaber kultur. Og hvis vi gerne vil ændre noget, så skal vi begynde at ændre vores adfærd bare en lille smule. Og der er bare vildt meget, der fungerer rigtig godt. Og jeg er endda blevet klogere undervejs i dag af dit gode spørgsmål omkring at sige, jamen, grund til, at vi overhovedet har en platform, hvor vi kan lykkes med at hjælpe de mennesker i arbejde, det er, fordi vi har arbejdet i praktik i så mange år. Så nu har vi en kultur for det. Videreudviklingen af den kultur er så at sige, men så skal vi begynde at ændre vores adfærd en lille smule. Vi skal begynde at give dem adfærd og holdning i virkeligheden, eller rent faktisk stille sig nysgerrig og tage de her nuancerede dialoger. Ja. Prøve at kaste sig lidt også hovedløst ind, som vi jo gør, når at vi, hvis vi er nervøs for, at, jamen, hvordan omtaler vi mennesker, ikke? Altså, prøve at starte med at tale om det i første omgang også, og så adfærd. Ja, altså, og der er jo ikke, på den måde er der ikke forskel omkring, hvad der skal til i menneskerne, der gerne vil det her. I forhold til at sige, hvis ikke du ved nok om buddhister, så besøg et tempel. Altså, snak med en buddhist. Så lær noget omkring det der. Nu tror jeg, det mest ufarlige emne, jeg lige kunne tage op omkring en gruppe, ikke? Eller hvis du tror, at alle fodboldfans er på en eller anden given måde, jamen det er de nok kun i de 90 minutter, de står på stadion, ikke? Altså prøv, det er i hvert fald også en blandet gruppe. Og det er det, jeg mener. Vær nu bare, hvis jeg skal give et råd til nogen, der lytter til det her, og de tænker, hvad fanden kan jeg gøre? Start med dig selv. Altså tjek dine antagelser. Kig på om dine antagelser, hvor har du dem fra? Kig på dig selv og så sige, og du skal ikke have dårlig samvittighed. Altså, det skal man virkelig ikke have. Altså, det er ikke det, der er min pointe. Fordi jeg har sgu også masser af antagelser, og det skal også tjekkes en gang imellem. Så man skal ikke have dårlig samvittighed over, at de er der, fordi det er helt naturligt, at vi arbejder med det. Fordi det er alt for komplekst. Vi skal gå rundt og se nuancer hele tiden, så springer vores hjerne i stykker til sidst. Altså, så vi lever selvfølgelig med at gøre ting simple for vores egen skyld. Vi skal bare være opmærksom på en gang imellem og stoppe op. Fordi de her nuancer, de bliver tabt, hvis vi kun lever i antagelsesperspektivet. Og det er store krav at stille til mennesker i dag, det ved jeg godt. Men det er jo i virkeligheden ikke så meget anderledes, som at det jo faktisk heldigvis er begyndt at vende mere og mere frem, at tænke på bias i rekruttering helt overordnet set. Og det kan jo rent faktisk overdrages her til os. Ja, og det var jo... og det er præcis derfor, jeg vil tale omkring det her, for jeg synes jo, det er skønt, men vi snakker køns- og religionskvoter, eller vi skal have en arbejdsplads med kønsdiversitet, med religiøs diversitet og alt muligt andet. Jamen, vi er ikke så gode til social diversitet. Altså, fordi det der med, at hvad gør det ved min kultur på arbejdspladsen og alt muligt andet? Jeg har kun erfaringer med egne og kollegaers og alt muligt andet, med at hvis man lukker mennesker ind, og rummer dem, så styrker man kulturen, man udfordrer dem ikke. Så hvis man er bange for, at det kan min virksomhed ikke tåle, at virksomhedskulturen kan ikke tåle, at vi tager folk med udfordringer ind, så passer det ikke. Det styrker kulturen. Kultur bliver stærkere af diversitet, af samtaler,
af omgang med andre end sig selv. Og hvis du kun som virksomhed ansætter folk, der ligner for det første dig selv, eller alle sammen hinanden, så får du også et meget endimensionelt billede. Og det kan sikkert være en styrke i få facetter, men det er meget, meget lidt, det har meget, meget lidt holdbarhed, når der kommer udfordringer. Fordi altså, man skaber simpelthen en flanke på sig selv, man slet ikke er klar til, fordi man bliver enten for skyklapper på, man bliver blind, alt muligt. Så lige så snart, at tingene ikke passer til præcis den model, du så har ansat i men hvad skal du så gøre? Så bliver du altså virksomhedsudfordret. Så det er jo en investering i en styrkekultur, hvis du tager de her mennesker ind, og menneskerne vil det gerne. Der vil være masser af modstand, masser af det, jeg kalder proxy-argumenter eller problemer. Jeg har været inde på det tidligere. Jamen, jeg kan ikke ansætte en på kontanthjælp, fordi de er garanteret ordblinde og kan ikke finde ud af at teste på en computer eller alt muligt andet. Alt muligt igen. Vi er tilbage ved det med antagelser, ikke? Men hvis man gør det, så vil man også få udfordret sine antagelser, og så kan man altså virkelig få både løst opgaver og få styrket sin kultur. Som også, altså, og det synes jeg bare er, og det er derfor, at jeg kan tale om det her i mega lang tid. Det er fordi, det betyder sindssygt meget for individerne. Altså, hvis jeg skal slå en klog tilbage til, hvor vi startede, hvorfor gider jeg at blive ved med at arbejde med det her? Hvorfor kommer jeg til at arbejde med det de næste, jeg tror sgu ikke, jeg kommer ud til at lave noget andet i mit arbejdsliv. Så er det bare fordi, at jeg har jo også set effekten af, hvad det gør, når det så lykkes. Og det er helt vildt. Altså, den livsbaneændring, det giver for den enkelte, når de lige pludselig bliver set, mødt, rummet, anerkendt, og får løn. Okay, altså, hvis først man oplever det, så får man rigtig meget igen. Og det, hvis I finder nogle virksomheder, I kan tale med her, eller hvis der findes nogen derude, som enten kan byde ind i et kommentarfelt, eller hvad fanden det er, som har tradition for at gøre det, så har de jo alle sammen samstemmende fortællinger. Altså dem, der lykkes med at tage folk ind, og sådan, jamen, de siger også, jamen, vi har aldrig fortrudt det. Vi vil bare gerne gøre det igen. Jeg kan man sige, mit ydmyge håb med det her, det er også nogle få pointer. Lad os nu tale om de her kandidater som egentlige kandidater, og så lad os hjælpe dem med at lykkes. Og så er det en opfordring til, at virksomheder, der har lyst, men ikke har gjort det endnu, de gør det. Og jeg ved, der er mange, jeg kan huske en forsker op for Aalborg Universitet, som er netop på forsker i, hvem har rekrutteret, nu prøver jeg ikke om begrebet, folk fra kanten af arbejdsmarkedet. Yes. Altså nogle af de her kandidater, vi snakker om i dag. Hvem har prøvet det? Og der er vildt mange virksomheder, der ikke har prøvet det, men som rigtig gerne vil det. Altså det er majoriteten, som jeg husker det i hvert fald. Der er i hvert fald nok til, at man siger, så gør det dog. Ikke? Fordi det er en investering i den enkelte, det er en investering i virksomheden, det er en investering i kulturen. Og lige nu, så har du altså også bare opgaver ude i virksomheden, der ikke bliver løst. Og det, bare det alene burde jo være motivationen at sige, så gør vi det noget ekstra. Men her er der jo igen mulighed for en double win. Altså. Jeg synes i hvert fald, at jeg er blevet en hel del klogere, både på hvorfor at der er helt tydelige fordele ved det, hvorfor at jamen, der findes antagelser. Det skal vi ikke løbe fra. Nej. Vi skal bare tale om den, og så skal vi rent faktisk turde gøre noget indholdning. Jeg synes, at det har været enormt spændende, Troels. Tak. Og jeg har også ændret holdning til virksomhedspraktik. Jamen, der kan vi så det er jeg sgu glad for. Altså, og jeg skal være helt ærligt, jeg får også lige tjekke min antagelse undervejs i sådan en afsnit her, ikke? Og jeg har været meget hellere at gå med den fortolkning og den fortælling, der hedder, at sige, prøv at høre her, der er simpelthen lavet en affyringsrampe til lønnede timer, fordi vi har brugt 10 år på at arbejde med virksomhedspraktik, og det er ikke hverken tabt eller spildt eller dårligt. Det er rigtig godt, at vi har nu skabt forudsætningen for næste udvikling af virksomhedspraktik over i lønnede timer. Så det vil jeg tage med mig herfra. Det er jeg fandme glad for, at du sagde. Så det er meget mere positiv fortolkning, end den jeg kom med. Det er godt at høre. Jeg vil sige tusind tak for i dag, Troels. Selv tak.